Hvordan er maden ombord her? Fantastisk. Ja, på et eller andet tidspunkt kom der punkt, hvor man ikke gider spise råbrød mere. Men okay. Det tror jeg er ret naturligt, når man ikke har spurgt andet til frokost i 3 måneder. Men aftensmaden tager jeg valgt ud frem til hver dag. Og faktisk også morgenmad. Vi får alt muligt forskelligt til aftensmad. I går fik vi asiatisk lam med ris og grøntsager. I dag skal vi have brændende kærlighed. Den anden dag fik vi græskarsuppe. Det er meget, meget forskelligt, hvad vi får. Altid meget varieret blandt. Har I også sådan vegetardag? Ja. Der har der været nogle vegetarlasagne og noget shakshuka. Og det er meget blandet. Og så er der faktisk lækre salater hver dag. Så. Tror du godt, det kan lade sig gøre at være sådan vegetarbord? Det kan det. Det er der flere, der er.